Thank you.
Wanna play some hoops? Yeah. Hey, hide up. Oop. Hide up.
Some Hello. Rigtigt, når den... Noah! Noah, kom! Alene! Nej! Lige så! Ja, ja, så vi. Kassa, Hassan, Mahmoud og Bjørn Schaber.
det. Får de vand? Så er jeg bare sikker. Så får de meget drej. Kom, Bjørn Schaber. Hassan. Magnus. Sådan. Hvad, Noah? Har du set gederne? Noah, prøv at se. Har du set gederne? Prøv at se, Noah. Har du set gederne derinde? Åh, prøv at se. Prøv at se gederne. Prøv at se.